Jeg kan også forestille mig, hvis der var sådan noget Velkommen til tirsdagens fælles. Vi gør som det plejer, det gælder jer i to. Begynderne herover og de øvede og letøvede over sammen med Rasmus, Anders og Berit. De skal derned i dag. Begynderne her, og de øvede og letøvede dernede af. Et anderledes i dag, som bliver rigtig sjovt. Nej, det er svært. Jeg var lidt hårdt, men det er skide sjovt. Fordi jeg der ikke nødvendigvis har været inde og kigge på vores hjemmeside, så kan jeg fortælle jer, at næste tirsdag så får vi lige et lille kort besøg af Dorte Lensfeldt. Det her har intet som helst med slankekur eller noget som helst at gøre. Men jeg kan altid pointere, det her det er et led i en lille livsstilsændring hos jer alle sammen. Motion bliver en del af jeres dagligdag. Men Dorte kan muligvis koble det at blive en løber og at spise rigtigt sammen, så man måske kan tabe nogle kilo, hvis man har lyst til det. Men hun kommer og hilser på jer på tirsdag og torsdag, lørdag den 12. maj. 14. maj, der laver vi over i Sats, Søborg herovre på Søborggade. Der laver vi en session, hvor hun kommer og fortæller mere om kost, og hvor Jakob han vil fortælle om det her evige problem om at trække vejret rigtigt, når man løber. Og at fortælle om, hvad der i øvrigt sker i kroppen på jer, når I bliver løbere. Så se kryds i kalenderen der, det bliver klokken 12 den lørdag, og det var en 1,5 times tid. Og det er gratis. Og det er gratis, og det kunne være en meget god investering, hvis man er lidt nysgerrig. Og jeg er så bare velkommen til den her træning. Jeg tror, at vi skal det. Jeg skal lige på sparet. God aften, og velkommen til os mig. Jeg håber, I har haft sjovt med programmet i den sidste uge. Der er ingen honning for den. Jeg håber, I har haft en god uge med programmet. De letøvede skal i dag lave noget, som vi kalder AP3. Det står for Anders og Pjevs 3 gange. Det forklarer de mere om. Anders, det er selvfølgelig Anders og Pjevs, det er Rasmus. Det kommer til at hænge nede på løbeskolen i Øres, nede på La Santa, og det kan vi selvfølgelig altid fortælle mere om hvorfor. Så alle dem af jer, der skal være på det letøvede og øvede hold, I må gerne gå nedad der nu. Dem af jer, som er på begynder, vi skal have 5 minutters græsgang i dag. Til at starte med græsgang, ligesom I har fået nogle gange før. Og I husker jeres vejrtrækning. Og efter det, så skal vi have 4 minutters løb. Stille og roligt. Som vi altid snakker om, når vi begynder på det her. Stille og roligt. Og I skal prøve at se, om vi kan huske det i dag. Lad være med at lægge for hårdt ud. Det er ikke nogen konkurrence. Vi koncentrerer os ikke om tiden her. Vi prøver ikke at blive hurtigere til at løbe. Vi prøver ikke at forbedre vores tider. Vi prøver ikke at skrue vores hastighed op. Vi prøver at komme til at løbe 5 km. Okay? Så tag det nu for fanden stille. 2 minutter efter 4 minutter løb. 2 minutters gang. 4 minutters løb, 2 minutters gang, 4 minutters løb, 2 minutters gang, indtil vi er her tilbage. Okay? Så jeg ved godt, der står mindre i programmet. Det kan godt være, at I kommer til at løbe 4 gange og ikke kun 3. Men så er det fordi, I ikke helt er nået her tilbage. Og det er ikke så svært. Det kan godt være, at det er en lille smule hårdt, men det er i hvert fald ikke særlig svært. Så uden at sige yderligere, så er Nette ude forrest. Ja, vi gør ruten lidt kortere i dag, der er lige noget at sige. Vi korter en lille smule af dernede, bare for at I ikke skal løbe 4 gange, eller 4 minutter alt for mange gange.
Så, for den er lidt kort i dag, i selve programmet. Og vi siger jo altid til jer, I skal ikke gøre mere end det, der står. Og det skal I heller ikke. Så derfor korter vi den lidt. Er der nogen, der er i tvivl om dagens opgave? Hvad med tøserne derovre? Ja, det er godt. Vi har så travlt. Vi forsøger at råbe jer op, men I må meget gerne holde øje med jeres egne uger. Men vi forsøger at råbe jer op hele tiden. Minette er ude foran. Beate og jeg, vi prøver sådan ligesom at dække fra midten og lidt ned bagved, det gør Ole også, og så har vi ikke Ivan bag. Jeg går lige med ud foran til at starte med, fordi Minette, hun er rigtig god til at vej. Ja, hun er sammen med nogen. Der er ikke nogen, der bliver efterladt, vi skal nok sørge for at holde hele skolen sammen. Det er godt. Der er bagtråden. Jamen, så er vi klar. Vejret er selvfølgelig godt. Vi vender jer her. Vi skal ikke gøre noget nu. Jeg var helt færdig. Så sagde jeg sådan, og så sagde jeg til